Årets børnemøde i Horsens arrangeres af Leila Mosegaard. Og Leila er her i fuld gang med at tjekke løberne ind til klovneløbet. Jeg hedder Linda, og jeg er jo også en crazy runner. Jeg har en datter, der har været rigtig meget på hospitalet, og vi ved i hvert fald, at man har brug for noget opmuntring, og det er super godt, at der kommer sådan en hospitalsklovne rundt og leger med børnene og opmuntrer dem. Jeg hedder Anders, og jeg støtter op her om løbet her for at støtte hospitalsklovnen. Det er ikke nogen kolde løber gennem det mig, men må ikke, jeg kæmper mig igennem de 2 kilometer sammen med mine 3 børn og kone, der står heroppe siden af. Hvorfor deltager I i det her løb? Det gør vi jo, fordi vi synes, at hospitalsklovnene, det er en skide god idé. Og vi egentlig selv har haft behov for den en enkelt eller 2 gange. Så derfor støtter vi i dag. Tusind tak, fordi at I har valgt at komme og løbe i dag. Og tak, fordi I har købt billet og støttet hospitalsklovnene. Og vi har en, der hedder Bot, som faktisk er en rigtig hospitalsklovn med i dag. Så hende skal I endelig komme hen og sige hej til. Her i Horsens, og det er første gang i år, at vi holder klovneløb her i Horsens by, og der har været god tilslutning til det. Det var en idé, der opstod, da jeg selv var indlagt med min søn, og der mødte vi en hospitalsklovn, og så fandt jeg ud af, at man kunne støtte hospitalsklovnene ved at lave de her løb, og de er rundt i hele Danmark, og der er faktisk 80 løb, man kan melde sig til i alt fra små flækker til store byer. Og jeg fik ideen for lidt over en måned siden. Og så har der simpelthen bare været masser af sponsorer og personer, der vil hjælpe med at støtte til det her løb. Så det er super dejligt. Vi er oppe på 162 tilmeldte, og så er der i hvert fald også en god håndfuld, der har købt billet her i døren og valgt at støtte på den måde. Står du helt alene om det? Ja, altså jeg står alene som arrangør, men jeg har selvfølgelig nogle frivillige til at hjælpe mig. Og der har jeg også en god håndfuld af 10-15 stykker, der har valgt at hjælpe mig i dag.
Har du mod på eventuelt at lave et nyt arrangement næste år? Det kan du tro. Det er allerede i støbeskeen næste år. Løbet, der bliver samlet ind, det går til de danske hospitalsklovne, som findes rundt om på alle landets hospitaler. Og der er ansat en masse hospitalsklovne, som blandt andet kan komme ind og spille musik eller puste sæbebobler til alle de børn og familier, der er indlagt på børneafdelingen på de danske sygehus.